Nu er det blevet lørdag morgen den 30. maj, og lige om lidt sker der noget. År 2009. Nu har jeg kysset på hende i 50. Så nu vil du hellere. Det kan man godt se også. Okay. Jamen. Tillykke. Det er så herligt. Kom tillykke. Ja, det er også. Hej. Tag det med det. Tak. Tillykke. Tillykke også. Vil du også hilse på mig? Nej, det er Hej Kirsten. Og tillykke med din datter. Ja, tak. Tillykke. Hej også. Tillykke. Så nåede du det til. Jamen, det er fint. Tag det bare med ud i haven, tror jeg. Ja, det er de andre gjort. Ja, nu har du træt af at kysse på Inge. Du har kysse på din nabo i stedet for. Tillykke. Og nu ved jeg, hvem det er, der kommer. Jeg kunne ikke have det Tillykke med. Hej. Dag Kasper. Hej, hvor det var dejligt at se dig. Tillykke, når I står op. Ja, så vil jeg sige. Ej, hvordan det var, men lige pludselig så jeg moren. Ej, jeg har ikke. Nej, jeg har ikke. Der kommer nogle platter sidste. Jeg ved ikke, hvor vi skal. På bare op i haven. Hej, tak for I kommer. Ja, hvor tillykke. Hej. Tillykke også. Altså, vi har dem ikke i den størrelse der, men nu kan være Tillykke med det herude. Har du også lidt, Kasper? Ja. Godmorgen.
Ja, det må du lige vente på. Godmorgen, Helle. Hej, godmorgen. Står du her og filmer det hele? Jo, tak. Kan vi sende med? Jeg skal lige have et sjal på, tror jeg. Han løjser. Tillykke med din mor og far. Tak. Ja, det ser sådan ud. Der er et par enkelte pladser endnu. Er der en her? Og der er 4 ståpladser over i hjørnet. Så var der nok nogle andre, der skulle Der skal mor sidde. Ja, der er lige plads. Det skal jo ikke være for sundt. Så skal man være det på mundstunden. Og så har Rita fortalt sin guldregn, den væltede i går. Hun havde en kæmpe guldregn. Den væltede, så ringede hun og sagde, ved du hvad, jeg har lige nogle grene, jeg vil ikke have dem, jeg synes, de var som oplagt guldregn. Så kom med hende. Så kom med hende. Mine damer og herrer, madame, monsieur, mine herrer, nogle damer, folk fra hele verden i dag for at fejre jer. Men til gengæld var det danskerne, der opfandt udvæksten. Et folkesamlet forstævelse nede, hvor utroligt unge mennesker roede til en ø, hvor man troede, at de skulle danse. Hvor naiv kan man være. Men det man kunne ikke lave dengang, den er 167 år gammel, det vi skal i gang med nu. Værsgo, siden for at inkludere til den tidligere på loven. Hvor mange før, en har lige fået tur. Ja, nu siger hun 2 sekunder, lige om lidt igen. Så er traditionen den, at man danner fræs om det dansende par og tæller på, så der ikke er plads til sidespring. Her kommer den For dette skal være vor brudpar til ære, hurra. Og skam for den, som ikke vor brudpar skål vil drikke. Hurra, hurra, den skål var hurra. Bravo, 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 bravissimo. Bravo, bravo, bravissimo. Bravo, bravissimo, bravo.